Hans modstander til bordet i det røde hjørne. Tag godt imod Tom Nguyen! Kom så, Tom! Wow! Tom! Og vores nummerpige denne gang, det er den super yndige Sabina. Præcis. Præcis sådan der. Vi er klar i det blå hjørne. 23 år gammel, vejer ind på 61,5 kilo. Han er fra Beijing, mine damer og herrer, og Martin Helleger Hansen! Hans modstander er det røde hjørne, 22 år gammel, vejer ind på 60,7 kilo. Han er fra Skagen, Beijing, mine damer og herrer, Tom! Kom så, Tom! Kom nu, Tom! Sådan! Ja! Sådan, ned med ham! Sådan! Sådan, Tom! Ja, Tom! Sådan, Tom! Sådan, Tom! Kom så, Tom! Hold ham, Lasse, hold ham! Sådan! Hold ham, Tom! Sådan, Tom! Hold ham! Sådan! Bliv ved med de knæ, Tom! Sådan! Jamen, han har den, ikke? Han har ikke en fed skide, har han. Nej, han har heller ikke kraft til at holde den der alligevel. Sådan der, Tom! Sådan der, Tom! Hold ham, Tom! Kom så, Tom! Kom så, Tom! Kom så, Tom! Spark ham i fjeset! Mærket. Sådan! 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 Tis godt, Tom!
Sådan! Godt arbejde, Tom! Så det er nu, Tom. Low kick. Ind med et low kick. Sådan, Tom. Godt, Tom. Sådan. Sådan der, Tom. Kig op. Ind med endnu et. Sådan. Kom, Tom. Low kick. Sådan. Kom så triangle, Tom. Tom, så arbejder du bare. Så arbejder du bare, ja, Tom. Ja, han har det. Sådan. Kom ind. Ja, da. Ja. Sådan. Kom så, Tom. Kom så, Tom. Kom så, Tom! Sådan. Godt arbejde, Tom. Tom. Arbejde, Martin. Op. Op og stå. Op og stå. Tom, venstre hammerfest. Kom, Martin. Op og stå. Stem afstand og op. Sidder det på hånden. Kom. Sidder på hånden. Kom. Høj mod hånden. Høj mod hånden. Kom. Det ved jeg ikke. Op. Kom nu, Tom. Kom der bare af. Tungt. Op. Op. Kom nu, Tom. Kom, Tom. Luk dig, ja. Og så hop din røv over hans hånd, Martin. Så hop din røv over hans hånd. Du har gerne Kom, Tom. luk dig. Sådan, Tom. Ja, du kører bare, Tom. Du kører bare. Igen. Ja, Tom. Sådan. Kom så, Tom. Og en til. Kom igen, Tom. 2 minutter igen. Ja, Igen, Tom. op og hop. Op med at tøde på hop. Martin, tøde på hop. Op. Op og stå, tøde på hop. Kom nu, Tom. Kom så, Tom. Kom så, Tom! Kom, jeg har kørt det her. Frame, Martin. Frame med underarmen. Frame med underarmen. Det er godt, Tom. Sådan. Kom så, Tom. Kom så, Tom! Det er afsluttet. Kom så, Martin. All in, kom nu. Sådan, Tom. Varm, Tom. Kom, Tom. Kom nu. Luk den. Tom, slå ud af det her. Hun lukker, så slå. Slå. Kom så, Tom. Bliv ved, Martin. Bare bliv ved. Slå. Bare bliv ved, Martin. Bliv ved med at slå. Sådan, Tom. Ja. Helt op, Tom. Helt op, Tom! Helt op. Kom nu! Og sidste 10, Tom. Sidste 10, Tom! Sådan, Tom.
Tom! Ja, vi har en majority draw, det betyder, at vi skal ud i en tredje runde. Kom så, Tom! Tænk det nok. Kom så, Tom, det er din! Kom så, Tom! Kom så, Tom! Tom, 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 Tom. Sådan, Tom. Sam, gå efter lårene. Sådan, Tom. Sådan, så klæ! Sådan, Tom! Sådan, Tom! Op det der, Tom! Sådan, Tom! Hold lige, Tom! Sådan! Ja! Sådan! Kom ihjel, Tom! Sådan, bliv ved! Tom! Han er ikke en skid! Han er helt færdig, Tom! Afslut ham! Slå ham fucking ihjel! Sådan, Tom! Sådan! Ja, det er godt, det der! Tom, han er træt nu. Kom nu. Han er færdig, Tom. Kom så, Tom. Han er færdig. Kom så, Tom! Han er helt væk! Kom, Tom. Han er færdig. Han kan ikke mere, Tom! Kom nu! Husk dysret op og til. Skub og train. Tom Hammerfist! Kom så, Tom! Train, Martin. Nej, han har den ikke. Sådan, Tom! Nej, ikke en fed skid! Martin, hold ham, Tom. Kom så, Tom! Vi afslutter! Tom, du ved, hvor han vil hen? Jamen, han ved ikke, hvad han laver. Op på kurs. Altså op på kurs, Tom. Ja. Godt. Sådan der, så hold du ved. Luk ham ned. Pas på båden. Pas på venstre ben. Sådan der, så hold du ved. Højre ben op. Jeg kan ikke holde den. Kom nu. Hold ham, Tom. Sådan, Tom! Alt hvad du har, Martin, det er nu. Du skal op og sidde på hånden. Op i de hovedsteder. Martin, hold ham, Tom. Op. Sådan, op Ja, mod det er buret, godt, Tom! Tom! Martin, slip den sammen. Kom op i stedet for. Op mod buret, Tom! Sådan, Så er ja! stempelkaffe! Ja, Tom! Arbejde den op, arbejde garden op. Vinkel. Ja. Gå bag bur. Sådan, Tom! Op, Martin. Du skal op. Ja, det er godt, Tom! Sådan, Tom! Du vil med at slå ham! Martin. Sådan! Brug buret. Brug buret, Martin. Sådan! Ja, det er godt, Tom! Du skal skubbe på hans hofte. Skub, Martin. Stræk benet ud. Sådan! Sådan, Tom! Sådan! Helt op i garden. Ja da! Vinkel, Martin. Hold ham. Slap ham. Så skal jeg slappe. Slam ham, Tom! Vinkel. Sådan der, Vinkel, Martin. Der er 30 sekunder. Martin, der skal ske noget. Kom nu, Martin. Kæmp for den sidste. 30 sekunder, Tom! Op med den fucking guard. 20 sekunder igen. Martin, op med den guard. Kom. Arbejde.
Sådan, Tom. Sådan! Ja! Sådan! Mok, Tom! Så det bare gå mok! Slå ham! Bræk det skide ben på ham! Fuck! Sådan, Tom! Godt det der, Tom! Sådan! Sådan! Godt, Tom! Tom på landshold! Møller på landshold! Woo! Ja, vi har en afgørelse. Fighter ind til vind. Kom så, den lille lort. Vinder af den 3. runde. Og Danmarks mester i bantamvægt.